Vores motivation kan man dele i to. Vi har en hen imod motivation og en væk fra motivation. Vores hen imod, det er alt det, vi gerne vil. Det var det, vi arbejdede med i forrige modul. Vores væk fra motivation, den er interessant, for det er vores frygtmotivation. Den er langt stærkere end vores hen imod motivation. Så i en købsbeslutning, hvis vi kan tænde vores kunders frygtmotivation, eller tabsaversion, som det også så fancy hedder, når vi kan tænde det, så driver vi dem kraftigere hen imod at træffe en positiv købsbeslutning. Alle 4 profiler har forskellige ting, de frygter, og det kan vi godt arbejde med at bruge som salgsværktøj. D-profilerne, de frygter at miste kontrollen, de frygter at blive holdt udenfor, der hvor det er, at du går bag om ryggen på dem. I-profilerne, de frygter at blive ignoreret og igen også blive holdt udenfor, men blive ignoreret og blive overset. S-profilerne, de frygter pludselige forandringer, pludselige overraskelser, altså når noget kommer bag på dem. Og C-profilerne, de frygter det her overfladiske, det her sjusk, og når ting de ikke er gennemtænkt. Hvis du vil tage det ind i en salgskontekst og arbejder med et værktøj, der hedder framing. Framing, bare lige for at forklare det, det handler om, at vi fortæller, hvorfor vi fortæller noget lige om lidt. Så om et øjeblik, jeg stiller dig et spørgsmål. Grunden til, at jeg stiller et spørgsmål, det er for at bedre at kunne forstå din hverdag. Nu ved du, hvorfor jeg stiller spørgsmålet, altså for at forstå din hverdag. Det er for din skyld, jeg stiller spørgsmålet. Lige præcis den her teknik omkring framing, kombineret med disk og forståelsen af frygt, er utrolig effektiv i vores argumentation, uanset om vi præsenterer eller skal stille spørgsmål. Lad mig give dig et par eksempler. Hvis D-profilen den frygter det her med at miste kontrol og spilde sin tid, så kan vi bruge det. Så når nu vi skal til at stille spørgsmål eller præsentere noget, så kan vi jo sige, bare lige for at være sikker på, at du ikke spilder din tid, så lad mig lige vise dig, eller bare for at være sikker på, at du ikke spilder din tid, så prøv lige at høre her. Eller bare lige for at være sikker på, at du ikke spilder din tid, så har jeg lige brug for at spørge dig om. Nu er det jo for deres skyld, at du viser, eller de skal høre, eller du spørger. Det er for deres skyld, det er for, at de ikke skal spilde deres tid. Og så har du D-profilens fulde opmærksomhed. I-profilen, de frygter det med at blive holdt udenfor og ikke blive hørt. Der kunne vi jo bare sige, for at være sikker på, at vi får alle dine idéer med, eller for at være sikker på, at der ikke er noget, vi overhører af dine idéer, eller for at være sikker på, at du bliver overset, så skal jeg lige høre og spørge, eller du skal lige se med her. Det samme kan vi gøre med S-profilen. De pludselige forandringer, ting der kommer bag på dem, det er deres frygt. Bare lige for at være sikker på, at der ikke opstår nogen overraskelser i processen, eller for at være sikker på, at der ikke er noget, der kommer bag på dig, når du kommer hjem. Så har jeg lige brug for at høre, eller så har jeg lige brug for at vise dig, eller så skal jeg lige spørge dig om. Og C-profilen, der har den her med frygt og overfladiskhed og sjusk, eller har frygt omkring overfladiskhed og sjusk, der kan vi også gøre det samme og sige, for at være sikker på, at vi har en plan, inden vi går i gang, eller for at være sikker på, at vi ikke starter uden en plan, eller for at være sikker på, at vi ikke sjusker med tingene, eller for at være sikker på, at vi ikke træffer en forhalet beslutning, så har jeg lige brug for at høre eller vide, eller du skal lige se. På den her måde kan du målrette din framing, som sikrer, at du har fuld opmærksomhed for den kunde, du står overfor, når du skal stille dem et spørgsmål eller vise dem noget. Så framing kombineret med disk, kombineret med en forståelse af, hvad vores frygtmotivation, det er super effektivt for at sikre opmærksomhed.